Er du mest for republik eller et monarki? Nej, jeg er ikke bedst i et monarki. Det er også fordi, jeg kender det, monarkiet, ikke også? Fordi jeg bor i et monarki. Så hvis det er en god republik, kunne det måske være lige så godt. Hvorfor er det mest til det? Det sagde jeg lidt før, fordi det er noget, jeg har kendt, og det har eksisteret i Danmark i 1000 år. Og jeg synes, Danmark det er et godt land at være i, fordi vi har sådan stille og roligt udviklet os. Der har heldigvis ikke været krig i mange år. I gamle dage var der meget krig, ikke også? Og så synes jeg sådan set, det vi har med monarki og alligevel Folketinget bestemmer, det er en god kombination. Hvad synes du, de gør godt? Jeg synes, vores kongehus er god til at give et land sammenhængskraft. Altså, man er sammen om et kongehus. Slægt efter slægt, det ved jeg godt, hvad er, ikke også? Altså gennem mange år, mine forfædre og så videre. Det binder et land godt sammen, og jeg synes også, at vores kongehus er gode til at repræsentere landet, når de kommer andre steder hen i verden. Og det gør de jo så tit sammen med en masse, der har nogle fabrikker og sådan noget. Og så sælger de nogle varer sammen med kongehuset. Kongehuset åbner nogle døre til nogle lande, for eksempel Kina, som er, det er ikke engang republik, det er diktatur, og de er lige været i Danmark. Lederne fra Kina, og så den danske kongehus med i Kina. Ikke? Ja. Hvad nu, hvis jeg siger, at den har kongehuset, det bruger, at man har 342 millioner og 1097 kroner. Så siger jeg bare, at det er så prisen på et kongehus. Hvis man skal have et kongehus, så koster det noget. Og så synes jeg en ting mere. Almindelige danskere som os, vi har jo også glæde af de penge der. Tit kan vi gå i deres parker, hvis ikke de har et slot. Udenom slottet ligger der i sin park i Boston. Der må man gerne gå tur og sådan nogle ting, når de ikke er hjemme. Og jeg synes også, jeg synes faktisk, kongehuset, de giver en del til landet. Og dronningen har lavet teaterstykker, og hun har lavet kunst og kultur og sådan nogle ting. Så jeg synes, de fortjener deres penge. Jeg ved godt, det er dyrt. Men det er der altså ikke noget at gå ved, hvis man vælger at have det. Men hvad nu, vi har jo underskud på noget mere end milliarder. Ja. Altså stadigvæk i orden. Det er jo et godt spørgsmål, Michael. Det handler jo om noget, der her prioritering. Altså. Det kunne jo også godt være, hvis vi skal spare alle, også almindeligt, så skulle de måske også spare lidt, ikke også? Så det synes jeg kunne være rimeligt. Man må følges lidt af det sådan i gode tider og dårlige tider, ikke? Altså, det er også det, jeg mener med. Man går langt tilbage, der er jo danskerne jo fattige, ikke også? Nu er vi blevet mere rige, ikke også? Men så er vi ved at blive lidt fattige igen, og måske bliver vi lidt rigere igen. Så de kunne også godt spare lidt. Ja, og kongehuset stammer jo heller ikke fra den rigtige slægt. Der kom lidt rod i den lidt senere, ja. Så det er ikke rigtig kongeslægt. Nej, det er jo alligevel. Altså, de stammer jo ned fra Gorm gamle alle sammen. Ja, men det er jo sådan, det er jo gode, de kommer jo ikke fra Christian 4. De er jo ikke sådan i familie med ham. Både ja og nej. I ved godt, hvis man går tilbage til Gorm gamle, så får han jo en masse børn, ikke også? Og det kongehus, vi har nu, de er i familie med ham langt ude. Men det var jo fordi, vi havde en konge, der ikke fik nogen børn. Ikke? Vi havde en konge, han havde 3 koner, men han kunne åbenbart ikke selv få nogle børn med de damer, han havde. Og lige så dør sådan en gren ud, og så finder man en anden gren. Jeg har selv 3 børn, det er jo ikke sikkert. Den ene, hun har børn, ikke også? Det er jo ikke sikkert, de 2 andre får børn. Sådan her. Og hvad så, hvis vi siger, at vi skal betale 33 millioner til Dannebrog og kaptajnen? Er det fair, at vi skal betale det? Burde det ikke være dem, der betaler for deres egen... Altså til skib, Dannebrog. Ja. Det er 33 millioner om året. Ja, og vi får jo ikke lov til at komme ombord og sejle på det. Ja, så er i orden, vi skal betale det. Ja, det ved jeg ikke rigtigt. Jeg er ikke helt klar over det, jeg siger nu. Jeg tror, at Dannebrog, det er ejet af søværnet. Er det ejet af majestæten selv? Ja. Det er en gave, de har fået hendes bedstefar har fået, tror jeg nok. Den koster 33 millioner om året at holde det ved lige. Ja. Ja, det er selvfølgelig mange penge. Altså, i orden, vi skal betale det. Altså, jeg ved i England, det ved jeg godt, det er et stort kongehus. De havde sådan et kongeskib også. Det er blevet skrottet.
Men jeg synes godt nok, det er lidt synd og skråt. Jeg synes faktisk, det er pænt, og det er rigtig flot, når de sejler rundt og sådan nogle ting. Men kunne det så ikke bare stå til udstilling, ligesom fregatten i Jylland? Det er et godt spørgsmål, Michael. Det er, ja. Altså, jeg synes stadigvæk, så færdig er vi altså heller ikke. Jeg vil godt beholde Dannebrog endnu. Okay, men hvad synes du så med, at vi skal betale dronningens kusines bryllup? Og alt det der? Det synes jeg godt nok er for langt ude. Man kan diskutere. Selvfølgelig dronningen og hendes børn bryllup skal man betale, men ikke dronningens kusine. Så det er noget fra gammel tid. Der bliver man nødt til at lige lave lidt mere moderne, ikke? Der er selvfølgelig nogle ting, kongehuset slæber med fra gamle dage, men man er også nødt til at tilpasse det til den tid, man lever i, ikke? Og hvad? Men er der nogle ting, du synes, der er bedre ved en replik, end nogen, der kan? Det er et svært spørgsmål. Det kommer an på, hvordan republikken fungerer. Hvis det er nogle gode ledere, nu sidder du selv, du har mørk baggrund, og din familie stammer langt ud fra Afrika. Der er mange dernede, hvor dem, der leder det, ikke også, de tager pengene selv, i stedet for at give dem til folket. Så mange republikker, det virker ikke, og så kommer måske nogle oprør, ikke også, og slår en masse ihjel, og en masse mennesker, der dør, og så kommer der bare en anden ind, der måske selv tager pengene. Så ja, det er forskelligt, hvordan det fungerer. Synes du, det er okay, at politiet, giver os mindre og mindre ytringsfrihed? Politiet giver os mindre ytringsfrihed. Ja, fordi nu, eller okay, regeringen og alt det der. Men nu kan vi jo ikke råbe fuck dig ude på gaden, og hvis politiet hører det, får vi en bøde på 750 kroner. Bare for at sige det. Det er jo noget, der var gammel den lov. Jeg ved det ikke, men jeg har fået at vide, at hvis du råber fuck dig i politiet, de får det at vide, så koster det 750 kroner. Hvis du siger sorte, I ved, de er klædt i sorte, ikke også? Hvis du siger sorte svin til dem, altså, det er det, man kalder ukvemsord, så får du bøde. Det synes jeg er okay. Jeg er selv lærer, det er jo ligesom politi, jeg er bare ikke uniform på, vel? Hvis nogle børn siger nogle grimme ting, det var der en, der gjorde for den her, det vil jeg ikke finde mig i. Han troede mig oven i købet. Og han kom til at give mig en skriftlig, det ved jeg godt, en skriftlig undskyld, han skrev under på, undskyld, og han har sin familie med heroppe. For jeg sagde, det kan godt være, jeg er med til politiet. Jeg vil ikke trues af dig, og jeg var heller ikke bange for ham, vel, men han skal bare ikke sige sådan nogle ting. Det her det er skole, og der er nogle regler, og det er noget ude på gaden, hvor politiet er, de er så også i lejlighed. Jamen ytringsfriheden, det siger sådan her, at vi må sige, hvad vi vil, men det er på eget ansvar. Ja. Det betyder jo ikke, at andre skal tage ansvar for det, vi siger. Nej. Men det, jeg mener med det eksempel, jeg sagde før, det er jo, når politiet er på arbejde, så er det jo ikke rimeligt, at man står og siger, nu er du mørk nu, dit sorte svin, din nigger går hjem, og hvis du er politibetjent, der er mere end os. Hvis nu får han bliver ned engang, om så siger sådan nogle ting til ham. Det er da ikke rimeligt, han skal høre på det. Så kan han sige til mig, at din hvide abekat, du hører til om træerne, ikke? For dem, det er jo dig, der er på arbejde. Og du bliver sendt ud til et sted, hvor der er noget galt. Manden banker konen, eller der er voldtægt, eller nogen, der kører for hurtigt, eller hvad det er. Så når du er på arbejde mange forskellige steder. Jeg går kun på arbejde her på skolen. Altså sidder der nogle lektier derhjemme også. Så der skal være nogle ordentlige forhold, når man går på arbejde. Hvad synes du som omfang samfundet? Er det godt, at vi har ghettoer, eller skal vi prøve at fordele det noget mere? Ja, det er et godt spørgsmål, det der. Det synes jeg sagtens, man kunne lave om på en eller anden måde. Der synes jeg ikke altid, at kommunen er så smart igen. Altså jeg må indrømme, jeg bor selv i Rigskov. Og det er nogen, der kalder det en ghetto, fordi der er folk, der bor derude. Alle dem, der bor derude, de arbejder. Og mange af dem har 2-3 biler. Og jeg ved så kun en, men heldigvis 2 cykler. Og der synes jeg for eksempel godt, den lille vej, jeg bor på. Hvis nu der bliver et hus til salg, så kunne kommunen godt købe et hus og sige, ved du hvad, det ejer kommunen. Og så kunne det være, ja, det kunne være en eller anden, der bor ude i Gellerup, eller hvor vi kunne sige, kunne vi få lov at komme der, måske 3-4 børn, og der er mange børn på vejen derude. Det kunne fint komme ud og bo derude. Men så kunne, hvis ikke de arbejder, så er kommunen jo nødt til at betale, ikke også? Og så kunne man håbe på, at børnene er gode til at tale dansk, og hvis det var muslimer, vi kunne lære nogle muslimske regler, de kunne lære noget om nogle kristne regler. Det tror jeg kunne være rigtig godt. I stedet for, at vi skal køre til bus fra Gellerup. Det duer ikke helt, synes jeg. Okay, jeg tror bare, det stopper her. Det er bare Tak. i orden.
Og det sidste, det var alvorligt ment. Man skal lære hinanden at kende på en god måde. Man skal ikke sige nogen bare fordi de... Altså det tror jeg, man skal lave på. Tak. Ja, velkommen.